Hej hold 1732 og velkommen til e-learning historie på VUC Lyngby. Mit navn er Malte Bjergaard, og jeg skal ligesom undervise jer de næste mange måneder frem til maj-juni, hvor vi skal have en lille eksamen. Den her video er først og fremmest en lille præsentation af, hvordan fronter fungerer, som er den kontaktflade mellem jer og mig, vores ligesom online klasselokale, hvor jeg stiller opgaver, hvor I uploader jeres opgaver, så I lærer noget om historie, og så I ikke får fravær. I kan finde et link til fronter igennem VUC Lyngbys egen hjemmeside, så det burde være nemt nok. Men altså, I skulle gerne have fået et brugernavn og en password igennem skolens kontakt. Så kommer jeg ind på den side, som ligesom er startsiden for fronter. Den ser selvfølgelig en lille smule anderledes ud hos jer, fordi min selvfølgelig er en lagerside også. Men så går I ind i jeres rum, og jeres rum er 1732. Se, det her er så klasselokalet for jer. Det her, I skal lære historie igennem. Der er en forside her til at starte med, som kommer og bliver lidt udvidet og bliver lidt flottere, men den har jeg ikke fået lavet endnu. Så er der det første sted, som hedder rum, som især er vigtigt, fordi det her beskeder kommer i forhold til, hvad lektionerne er, hvad I skal lave, generel information for mig. I kan se, at jeg har allerede uploadet den besked, jeg også har sendt i mail til jer, så siger I læs mere her, og så kommer den op, og så kan I læse den. Og det skal jeg så holde øje med at tjekke rimelig ofte, ikke også? Så er der selve deltagerlisten, hvor I kan se, hvem I er i klasse med. I kan se kontaktoplysninger på mig og min mail og mit telefonnummer. Det er så noget, I ikke skal bruge, kun hvis det hele brænder. Men med mailen kan I bruge så meget I vil, og skriv endelig, hvis I har nogle spørgsmål. I kan også se, hvad jeres egen oplysning er. Gå lige ind og tjek, at de passer de ting, der står på fronter, for det er ret vigtigt, at jeg kommer i kontakt med jer, hvis der sker et eller andet. Så går vi videre, så er der forum, som er en lille diskussionsflade, som generelle spørgsmål mellem læreren og jer, som I går ind og trykker på og skrive nogle oplæg, og så holder jeg øje med dem, hvis der er noget, som ikke er så pressende. Så kan jeg svare på den, og så især hvis det er som generelle spørgsmål, så kan I andre også læse med, så jeg pludselig gentage spørgsmålene mange gange. Så er der en mappe, der hedder materiale, hvor generelle ting fra omkring de forskellige historieforløb vil ligge. For eksempel er der nu allerede en mappe, der hedder intro, omkring noget intromateriale, I skal bruge de første par uger, og der er en mappe, der hedder revolutionens epoke, som bliver det første tema, vi skal komme ind på, men mere om det senere. I kan se, I klik på den, og så er der for eksempel nogle links til en bekendtgørelse, der er en link til et skriveprogram, der er nogle værktøjskasser, nogle dokumenter, I skal bruge senere, og en lille PowerPoint om, hvad det her fag går ud på, hvad I skal lære. Især linket til vigtigt til skriveprogrammet, det er, at hvis I ikke har Word, så er det en gratis alternativ. Det er bedst, hvis I bruger Word, men det kan jeg jo ikke forlange af jer, fordi det er jo vigtigt, at jeg kan åbne det i Word. Men det her skriveprogram, som hedder OpenOffice, kan I også godt bruge, hvis det er. Så er der selv ugeopgaver, hvilket er en af de vigtigste mapper, hvor I kan se, hvad I skal lave i den pågældende uge. I kan se, at der er allerede nu uploadet for uge 43 og uge 44. Altså her går jeg ind og ser, der ligger både en pdf-udgave og en docs-udgave af det samme dokument, hvor I kan se, hvad skal jeg lave den her uge for at lære noget, og for ikke at få fravær selvfølgelig også. Og så er det meget simpelt, så laver I det i løbet af uge 43, og så er der afleveringsmappen, hvor I uploader jeres dokument. Og alle afleveringsdag deadlines er sat til den samme uge, altså for uge 43 er det inden søndag 23.59, og det gælder også for uge 44, så er det så uge 44 søndag 23.59. Inden det klokkeslæt skal I have uploadet opgaven, ellers får I fravær. Så det er altså ret vigtigt. Det kan også ikke foregå på den måde, at I klikker på afleveringsmappen, finder den pågående uge, f.eks. siger det den første uge 43, og siger upload fil, og så finder I filen i jeres arkiv og uploader den på den måde. Husk at dobbelttjekke, at den er kommet op rigtigt. Og selvfølgelig i starten, så har vi tekniske vanskeligheder, der skal prøve lidt frem, så jeg skal nok være meget forstående, hvis der opstår problemer. Så endelig skriv til mig, hvis der er noget i tvivl om jer også. Feedback-opsamling, det er her, jeg skal lære noget i forhold til de opgaver, I skriver. Det er sådan, at jeg generelt vil bestræbe mig på at rette alle de opgaver, I afleverer individuelt. Nogle gange vil der komme nogle samlede svar, men oftest vil jeg rette dem individuelt. Og så når der er gået den uge, så vil I gå ind og klikke på revolutionens epoke for eksempel, og så vil der være opgavefeedback for den opgave, I har lavet for det pågældende uge. Jeg vil bestræbe mig på, eller prøve på at rette opgaverne inden for en uge efter jeg har modtaget dem. Men det er selvfølgelig ikke altid det, der skal gøre, men nogenlunde vil det komme på den måde. Og så vil jeg skrive ind i jeres dokumenter og uploade den, og så kan I læse det ud fra det. Den sidste skal I bekymre jer om, det er bare en generel fronter, ting som man kan undersøge, så skal I bare kigge på. Men altså, det er det vigtigste, ikke også? Gå ind og tjek, hvad for en ugeopgave skal jeg lave, og så husk, at I skal uploade den, aflevere den søndag aften 23.59 senest, for ikke at få fravær.
Jeg glæder mig til at se jer, og I skal allerede nu sætte kryds i kalenderen den 7. november, en onsdag, hvor vi skal mødes første gang, så vi kan snakke om, hvad faget går ud på, hvad vi skal lære, hvad I kan forvente af mig, hvad jeg forlanger af jer, etc. Og vi selvfølgelig vil have spørgsmål. Men altså, vi har allerede de første 2 uger i gang, så dem kan I bare kaste jer over, så snart I føler for det. Vi ses.